Her i et der har nu fået besøg af to togholder i et nyt kulturprojekt i Svendborg, der hedder KURA. Det er, for at være helt præcis, studiefællesskaber i kulturelle rammer. Og de to gæster, jeg har fået, det er jer, Dille Skov og Charlotte Hansen. Velkommen til begge to. Mange tak. Og I skal jo fortælle mig meget om det her KURA-projekt, som er startet op her i det sydfynske i første omgang. Charlotte, hvad er KURA? Jamen, det er et kulturprojekt for videregående uddannelser især her i Svendborg. Det er egentlig skabt af nogle biblioteker i altså både Odense og Slagelse, og så også her i Svendborg, som gerne vil skabe nogle fællesskaber for studerende her. Ja, fordi er det, er, det, er det et stort problem, det her med manglende fællesskaber i det sydfynske? Ja, på sin vis, nu ved jeg, at de der går på den fri lærerskole, frie lærerskole har, har masser af projekter kørende og meget socialt, men øh, sådan en uddannet som UCL. Min mangler måske lidt nogle, øh, nogle tiltag. Ja, for det skal jo lige sige Kura, som du siger, det, det, er jo Svendborg Bibliotek, der står, der står bag, og så vil de jo gerne lave, som sagt, sådan et, man kan sige, et mødested for ja, UCL, den frie lærerskole, og så også CIMAG uddannelserne her i, i, det sydfynske. Hvor længe har sådan et projekt her været undervejs? Nu siger selv, det er også i Odense, og i Slagelse og andre steder i Danmark. Hvor længe har man snakket om, at det skulle til, til det sydfynske? Det tror jeg, de har startet med egentlig, og så øh, blev vi involveret her i foråret, hvor jeg øh, søgte jobbet øh, gennem biblioteket og kom med ombord. Og så har vi så kørt det derfra, og været, altså, det har ligget lidt lidt øh, stille hen over øh, sommeren, men nu er vi så i gang med projektet. Ja. Og det det, hvad, hvad er det så for øh, projekter, I har kørende events, I har, I har tænkt jer der skal op og og køre for, at man kan få det her studiemiljø, også eller fællesskabsfølelsen her i det sydfynske? Jamen, øh, først og fremmest, så har vi lavet et event, øh, som i bund og grund, det første event, går meget ud på, at øh, vi skal have de studerende til at møde hinanden i, i hyggelige, trygge rammer. Øh, det er sådan det første event, hvor det egentlig bare går ud på at møde hinanden, og så tror jeg, at de andre events, der kommer til at foregå, blandt andet i november, der er der lidt mere fokus på det kulturelle i Svendborg. For det er trods alt et kulturprojekt i Svendborg som by, så der skal vi mere have fat i, i de kulturelle sådan, ting, der er inde i Svendborg. Vi starter med et pop-up studenterhus her den 30. i den her måned, hvor alle fra de uddannelser er vel meget, meget velkomne. Ja, men det er lidt mere konkret, konkret omkring det her event den 30., det snakker vi videre om lige om et øjeblik. Først så skal vi dog lige have et stykke musik her, for du nemlig chef records sammen med Kid og Klumpen på Cinema til Månen. Ja. Kura Studiefællesskaber i kulturelle øh, rammer, det er et nyt kulturprojekt i det sydfynske, hvor man gerne vil samle de videregående uddannelser på Simak, UCL, den frie lærerskole ude i Aalrup. Og derfor så har jeg lige nu besøgt de to, øh, to af tårholderne for projektet, nemlig Charlotte Hansen og Ditte Skov fra henholdsvis UCL og den frie lærerskole. Og lige før fik du sagt, Charlotte, at det har selvfølgelig ligget lidt stille hen over sommeren. Det er jo klart, at, jeg med, at der har været noget sommerferie, men, men jeres arbejde frem til i dag fra, fra I blev en del af, af det her projekt. Hvordan har det egentlig set ud? Har det bare været en masse møder, eller hvordan har I, hvordan har I gjort det? Ja, møder, og jeg har været ude og snakke med nogle forskellige aktører i byen, der kunne deltage her øh, til den 30. når vi skal holde vores første event og få sat nogle, øh, nogle ting op den vej igennem. Ja. Og, og hvordan er du så blevet mødt ude i byen? Fordi man må sige, at det er et kulturprojekt, og Svendborg er en meget kulturel by. Ja, helt sikkert. Og, og virkelig med, med åbne arme og åbne arme og meget, øh, og meget øh, entusiasme, synes jeg. Ja, ja fordi jeg tænker, jeg tænker jo også øh, fra, fra byens point of view, øh, fra butikkerne, fra de forskellige spillesteder osv., det vil jo også gerne have, at dem, der kommer og studerer i det sydfynske, de også bliver her, fordi man kan sagtens tage toget fra, fra Odense, men man men vil netop gerne have det der, jeg tænker, sådan et studiemiljø hernede. Mm. Ja, helt sikkert. Vi kunne bare mærke, det sted, vi skal afholde det nede på Kulturkonsulatet, at de ligesom bare stod og ventede på, at der kom nogle unge mennesker ind og sagde, at de ville bruge deres lokaler. At det var sådan en salvandsindsprøjtning for dem, at der kommer nogle mennesker. Så det var jo øh, vildt fedt at, at møde den, øh, den entusiasme og den øh, ja, glæde. Men, men Ditte, hvordan kan det egentlig være, at du har meldt dig til at være, være tovholder i det her projekt? Øh, jamen, det har jeg, fordi jeg synes, det kunne være øh, fedt at være med til at starte nogle projekter i gang, der ikke eksisterer endnu. Det tror jeg bare generelt, jeg synes er ret spændende at gå i gang med noget, der ikke er noget endnu, men som kan blive til noget. Og jeg tror også, når jeg tænker tilbage på den proces, vi har haft, øh, da vi ligesom startede med at arbejde for Kura, at så kan jeg huske, at den første gang, vi var derude, så blev vi faktisk interviewet af de to fra Svendborg Bibliotek, der står for det, om, hvad er det gode fællesskab for dig, Ditte? Og jeg skulle lige pludselig reflektere over, hvad er det egentlig, hvornår et fællesskab egentlig er egentlig rigtig fedt, og hvad kan man gøre for at fodre det? Så det synes jeg har været rigtig spændende undervejs, at skulle arbejde med. Hvad er det egentlig, vi kan gøre? Hvad er det, der virker på mig som også, Og hvad kan så måske også virke på de andre studerende i byen? Ja, fordi når, nu, når I nu på UCL og ude i den frie læreskole ude i Aalrup, kommer og, og, og forklarer om det her kurer, hvordan bliver det taget imod hos, hos de studerende de forskellige steder? Jamen, hovedsageligt meget positivt. Altså, folk synes virkelig, det er en god idé og, øhm, og et godt initiativ. Så jeg har virkelig indtrykket af, at folk gerne vil støtte op om det, og, og måske også mangler øh, det tiltag, der, der, der kommer her. Ja, for det er noget af det, jeg også tænker, altså særligt ovenpå halvandet år med corona, hvor der har været altså, fjernundervisning, man har ikke kunnet mødes fysisk på uddannelse og sådan noget, man har ikke rigtig kunne se andre end dem, der lige var i, i den nærmeste inderkreds, ikke? Altså, jeg tænker, folk er også bare, at altså, vi gerne ud og møde folk og øh, nye, nye folk også? Ja, og jeg, jeg startede personligt på min uddannelse her i februar og sad i de første 3-4 måneder øh, foran en skærm og skulle være <laughs> lave relationsarbejde, og det var, det var, det var skrækkeligt og trist, og ikke sådan, man burde starte en uddannelse. Sådan var præmissen jo selvfølgelig, så det har jo været, det har været fedt at, at få lov at deltage i byen på den her måde. Og så er det altså godt, at KURA-projektet er startet op, og det bliver med i første omgang et event den 30. september, og også mange andre events derefter. Det snakker vi videre om lige efter Dofa og Happy for me. Changing like the I studiet der er fortsat et selskab af Charlotte Hansen og Ditte Skov. Det handler om det her nye kulturprojekt i det sydfynske Kura Studiefællesskaber i kulturelle rammer. Og I er jo faktisk allerede klar med det første event nu her i den kommende uge, den 30. september. Og Charlotte, kan du fortælle mere om, hvad kommer der helt konkret til at ske til det her, det her event den 30. september? Jamen, der kommer til at være noget popquiz. Vi får en dame ind udefra, der vil holde noget, øh, noget popkis. Og så er der noget... Øh, noget, en, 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 en lokal brætspilsgruppe, der kommer og vil introducere nogle, nogle spil for folk. Og så vil der være musik og, og glade dage resten af, af aftenen, her. Og der er præmie også. Jo, der er præmie på kvisten Der er en fed præmie på kvisten Yes. Kulturelle. Ja, ja fordi hvor, hvor vigtigt er det nemlig, når man forestiller sig sådan et projekt her på benene. Et er selvfølgelig, jo, man kan jo altid tage ud og få en øl og hygge sig med det, men netop, der også er aktivitet, netop også med det kulturelle fokus er helt sikkert, at, at det giver mening for folk at dukke op. Og at ja, jeg tænker også, at vi kommer til at blande øh, uddannelserne, faktisk. Altså, når man kommer ind, så skriver man sig op, hvis man var med til popquiz og så laver vi egentlig holdene, så vi får blandet lidt, øh, så ikke man bare sidder med dem, man, man sidder med til daglig. Ja, så alle kan dukke op og ende i en gruppe. Ja, præcis. Ja, for det er jo det er jo netop det der er hele formålet, at vi skal ud og, og, og lære nye mennesker og kende medstuderende og, og ja, studerende fra andre uddannelser, ikke? Ja, præcis, ja. Og hvis man nu tænker, at det her event, det kunne da egentlig godt være noget, jeg skulle, skulle deltage i. Jeg går enten på CIMAG, UCL eller Den Fri Læreskole. Hvor, hvor er det, det foregår henne, og hvornår er det, man skal møde op så? Jamen den 30., der er det nede på Kulturkonsulatet, nede ved Harders. Klokken 6. Klokken 6. <laughs> 6. 6. 6. Og ja. det er den 30. september, så det er faktisk meget, meget snart ja. om en uges tid. Ja. ja, og faktisk inden vi rammer den 30. september, så på mandag så har I faktisk også et møde, ikke med henblik på eventet nu her den 30. Men der har man faktisk mulighed for, som hvis man er studerende et af de her tre steder, at komme og få, få lidt mere indflydelse på, på fremtidige events, ikke? Ja, præcis her den på mandag, der kan man komme ned på børsen, hvor vi vil sidde øh, og, og snakke, og man kan være med til at, at planlægge de kommende events, præcis. Og det er kl. 19.30 øh, på børsen, og man er velkommen til egentlig bare at dukke op dernede, men det kunne også være fedt, hvis man vil være med, altså man skriver til Kura på vores Facebook, som hedder Kura, selvfølgelig på Facebook. Studiefællesskaber i kulturelle rammer. Ja, det er det lange navn. Ja. ja lige præcis, lige præcis. Men netop det her med, at I gerne vil også inddrage de studerende, sådan, så det ikke bare er jer, der er, som tovholder og ligesom siger, okay, det her event kunne være fedt, det her event kunne være fedt. Men er, at de netop også selv får lov til at, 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 at sætte dagsordenen, det er vel netop også hele, hele, meningen med Kura, fordi det er jo meningen, at, at de studerende der skal have masser af indflydelse på, hvad de synes, der kunne være fedt at lave her i det, i det sydfynske. Helt sikkert. Vores håb er der, at det bare fortsætter med, med nye kræfter, som gerne vil, vil, lave nye events og lave nye fællesskaber. Hvad det ind måtte, må det indbære. Det er ikke fastlagt på nogen måde, hvad det skal indeholde. Nej, man kan sige, at kura ligesom er lavet af de studerende, men også lavet rigtig meget til de studerende og med de studerende. Altså, det er virkelig... Det er os studerende, der skal bære det. Så altså en klar opfordring herfra, møde op på børsen mandag aften kl. 19.30, yes. og så altså eventet kl. 18. den 30. september nede på Kulturkonsulatet. Og så selvfølgelig hoppe ind og ind på, på Facebook, det er altså Kura Studiefællesskaber i kulturelle rammer, Svendborg. Så vil jeg sige mange tak, fordi I lagde vejen forbi og gjorde os lidt klogere på det her nye kulturprojekt i det sydfynske. Vi håber, der er rigtig mange, der møder op allerede nu på, på mandag. Det håber vi også. Tak fordi vi kom. komme. <laughs> vi elsker hele Sødfyn. Diablo.